Så er det muligt at få nogle Twitch Drops. Der er to stykker her. Den ene det er en Zero Fusion Track, og den anden er Zero Fragment Backbling. Um, den der Backbling den er helt vildt fed. Jeg glæder mig rigtig meget til at få den. Prøv at se her, hvordan det er muligt at få fat i de her to forskellige items. Man logger ind på sin Twitch-account, og man skal huske selvfølgelig, at ens Twitch-account og ens Epic Games-account, skal være linket. Ellers er det ikke muligt at få de her to forskellige drops. Man finder en kanal, som giver drops, når man ser Fortnite. Og så kan man simpelthen se herinde under lager, rov og belønninger, der kan man se, at man skal se 15 minutter for at få den her Zero Fusion track. Når man har set 15 minutter, og man gør krav på på det, så skal man se 30 minutter for at få det her Zero Fragment Backbling. Og så når det er gået, og man har gjort krav på sin backbling, så er det bare at logge ind i Fortnite, og så får man de her to forskellige items. Der er en gang imellem, så går der lige lidt tid, før man får dem, og andre gange får man dem lige med det samme. Og det skal lige siges, at det her kører kun indtil tirsdag, så vi har kun lige her to dage til at få de her to gratis items. Tak fordi I så med, vi ses her.